Velkommen til denne video, som viser, hvordan man laver en simpel tilmelding i FCMS og gør den synlig på hjemmesiden. Vi tager udgangspunkt i den mest almindeligt benyttede tilmeldingstype, nemlig individuel tilmelding, som bruges til deltagelse på f.eks. motionshold. I eksemplet her, der opretter jeg yoga, og det første vi skal, det er, at vi skal klikke på de 3 prikker ud fra vores yogaside, og så skal vi oprette et tilmeldingsprodukt. Så skal vi give det et navn. Jeg har forberedt et navn til produktet, og de sætter vi ind i begge de 2 overskrifter her. Man kan skrive noget tekst her i brødtekstfeltet, hvis det giver mening for eksempel at skille 2 tilmeldingsprodukter fra hinanden. Hvad får man med det ene produkt, og hvad får man med det andet? Det er ikke altid, det giver mening at have tekst på. Jeg prøver at undlade det i dette tilfælde. Så skal vi gemme tilmeldingsproduktet. Og lige snart det bliver gemt, så får vi mulighed for at klikke os ind på tilmeldingsdetaljerne hernede. Og her der skal vi selvfølgelig have sat en pris på det her. Hvad koster det at tilmelde sig til det her tilmeldingsprodukt? Vi sætter 500 kroner ind, og så vælger vi den, der hedder individuel tilmelding. Der er selvfølgelig flere muligheder her. De vil blive dækket i en anden og mere avanceret video om tilmelding i systemet. Systemet fortæller os så her over til venstre, lidt snart vi vælger individuel tilmelding, hvad det er for nogle oplysninger, som systemet opkræver af deltagerne. Det vil sige, at alle personoplysningerne, inklusive køn og fødselsdato, så bliver brugt til medlemsregistrering. Går vi tilbage herover til, så er noget af det mest simple, man godt kan have brug for. Det er det her, på mange pladser er der egentlig til salg på ens hold. Hvis man kun kan være 20 i det lokale, hvor det skal foregå, det her yoga, så er det en god idé at skrive 20 her, så sørger systemet selv for, at man ikke kan få solgt 21 pladser. Det kan også være værd at overveje at sætte et hak i den her med venteliste, hvis man nu har tænkt sig, at man godt vil lige kunne indbyde nogen, hvis der kommer nogle afbud. Hernede i bunden har man også et vigtigt valg. Hvis man gerne vil have, at dem, der tilmelder, de betaler med det samme, så er det altså vigtigt at få sat hak i det her kortbetaling krævet. Så kan man ikke få en faktura eller på en anden måde betale bagefter. Hvis vi gemmer produktet, så har vi faktisk oprettet det her individuelle tilmeldingsprodukt, og vi udgiver det med det samme. Så er vi nødt til, for at få vist det her produkt på siden, og gå op på vores yogaside og lave en kasse, vi kan få det vist i. Vi sætter en tilmeldingsboks ind, den ligger hernede, og sådan. Her der skal vi skrive en overskrift på selve kassen, og det kan jo være yoga tilmelding for 2022. Så skal vi vælge en periode her med tilmelding fra og til. Nu vælger jeg en dato, der lå i fortiden her, så vi kan se, at tilmeldingen bliver åben. Og så kan jeg sætte, at tilmeldingen den slutter her den 28. juli. De her 2 datoer styrer altså, hvornår tilmeldingen er åben, så man behøver ikke selv at sidde og holde øje med det, bare man har sat datoerne korrekt. Til gengæld, hvis ikke man udfylder de her ting på tilmeldingsboksen, så bliver tilmeldingerne slet ikke vist. Den sidste dato her kan være en god hjælp til medlemsadministratoren over i Supernova, hvis man bruger det system. Sætter man datoen ind, så vil medlemmet automatisk blive afmeldt over i Supernova. Det kan være en stor fordel for kassereren der. Hernede i bunden kan vi så til sidst se, at den her boks har tænkt sig at præsentere det produkt, vi lige oprettede før. Den skriver også til os, at der er ikke nogen andre tilmeldingsprodukter, vi kan vise ud over det ene, der er her. Og det giver jo god mening, for vi har kun lavet et. Man kan sagtens lave alle de produkter, man har lyst til. Her er vi jo faktisk lidt på vej. Vi har lavet yoga for 2022 hold 1. Hvis nu man har 5 hold, så skal man jo bare lave 4 produkter mere, og sørge for, at de også bliver vist i boksen her. Det er muligt at lave flere tilmeldingsbokse på den samme side. Det anbefaler vi ikke, medmindre man har et helt særligt tilfælde. Prøv at nøjes med at have en tilmeldingsboks og præsentere alle tilmeldingsprodukter i den ene boks. Så klikker vi på gem, og så kan I se allerede nu her, at systemet faktisk begynder at præsentere vores tilmelding. Vi gemmer og udgiver siden, og så prøver vi at gå ud og se den, sådan som man ser den ude på det rigtige internet. Vi klikker på yoga, og så kan vi se her, at vi har vores fine beskrivelse af yoga, og nu har vi også fået vores ene tilmelding frem. Det foregår ved, at man lægger tilmelding i kurven, og så gennemfører man det, ligesom man kender, når man er ude og købe noget andet på internettet. Og husk, at man kan altså lægge flere produkter ind her, hvis man har brug for det, f.eks. ved flere hold. Nu har I kort set, hvordan man meget simpelt opretter en individuel tilmelding, så folk kan tilmelde sig. Se med i en anden video, hvor vi vil vise lidt mere avancerede ting omkring tilmelding, blandt andet nogle af de andre tilmeldingstyper.
Tak fordi du så med.